Vasatilas, 0168 for Dead Nullermand, og velkommen til det allerførste spil af Hugo Troll Race. Det vil sige, når du starter spillet op. Vi vælger dansk. Og så går jeg ind i indstillinger. Musiklydstyr skruer jeg ned på. Og en lille smule på SFX lydstyrke, sådan så I kan høre, hvad jeg siger. Som sagt, det er første spil. Hvor skal vi til hen, du? Sådan ser det ud, når du starter spillet. Okay. Vi skal hoppe til venstre. Så hopper vi til højre. Jeg har spillet det før, det er bare for at vise jer, hvordan det ser ud. Sådan der. Der var lige noget i hjørnet, som ikke lige skulle være der. Man kan også læne sig ud. Så til venstre. Og så til højre. Og til venstre. Smukt arbejde. Med en smule lag. Jeg har jo fjernet støjdæmpning, sådan så at det øger en lille bitte smule min stemme, plus jeg kan jo høre tastaturet. Total nice sjældent, du. Sådan. Held og lykke. Må du finde kærligheden på et eller andet tidspunkt. Bum. Try hard. Som jeg sagde før, vi kan læne ud. Vi samler lidt mønter. Der kommer nogle tog, men det burde ikke være noget større problem. Indtil videre ikke så dårligt. Nu håber jeg bare, at EXE-filen den ikke crasher. Det er derfor, at jeg har genopstartet spillet fra min bootdisk, hvis man kan kalde det. Eller installationsdisken hedder det jo så på dansk. På den måde så kunne jeg også vise, hvordan det ser ud, når man starter spillet og for første gang. I det tilfælde på PC, som der jo ikke er så forfærdeligt mange, der har i forvejen. Men nu er jeg jo egentlig heldig, som har en sød, sød mor, der læser ud af hjemme. Så jeg havde lige mulighed for at få fat i det her spil her. Jeg har jo øvrigt også Hugo Retro Mania, hvis det skulle være. Hvis det skulle have interesse. Og jeg skal lige understrege, begge kopier er lovlige. Det er ikke noget torrent, det er ikke noget crack. Ingenting. Det er direkte fra disken. Det er jo også den første optagelse, jeg laver, som faktisk er uden lag. Og jeg har en tæller, når jeg optager, for jeg kører med fraps lige nu. Ja, jeg har hørt det med bandicam og så videre. Men her, der kan jeg køre 60 frames per second hele tiden. Men okay, jeg er på en gamer-bærbar, så... Ja, det er hvad der sker, hvis jeg snakker for meget. Så er der en lille mineraket. Så vil jeg decidere at sige, at vi er helt i røven. Og skal der danse. Indtil videre synes jeg ikke rigtig, at jeg har mødt nogle fjender, som sådan. Det vil sige, de der krokodildæmser, eller er jo skyldige, ja. Den kolde birch. The black birch. Jeg tør engang tænke på, hvordan Hugo's sang hans aften må se ud, når brænder af skyldige ned år efter år. Hun bliver brændt af en trold. Hun bliver trollet. Selvfølgelig. Der er ikke engang Hugo har en særlig stor tidsmand.
Den skulle jeg bare ud med. Men det lød forkert. Nå, tilbage til spillet. Nu begynder det at gå stærkt. Okay, nu går det stærkt. Woohoo! Jeg håber så meget, jeg ikke møder afskyldig af, når jeg er trængt op i en krog. Så er jeg virkelig på skideren. Så skal det danses. Ej! Jeg trykker forkert. Nej, det er der ikke. Jeg trykker kraftedeme forkert. Tillads for helvede, I skal jo hjælpe mig. Jeg sagde, I skulle hjælpe mig! Oh my god. Bedste start ever. Sådan, Tillads. Fik en starterkit, som jeg ikke kan bruge til noget. Ekstra tur. Yeah. Yes, sir. 2000. Ja, vi kan ikke bruge det til så meget lige nu. Så er det med, hvad for noget vi skal vælge. Jeg vil jo, altså ud fra hvad jeg spiller. Jeg har nok spillet nok 20-30 timer efterhånden. Ja, tænk engang, jeg kan få 30 timer ud af det spil. Men umiddelbart til dem, der spiller det, vil jeg nok anbefale, at enten så køber man hjelm, eller hvis man har 2.000 kreditter eller over, så skal man købe jernvæder. Men jeg tror, vi køber den hjelm der. Så det var alt, hvad jeg har tænkt mig at bringe jer for den her omgang her. Sådan ser det ud, når du starter spil for allerførste gang. Catch you later, guys.